Hej Mikkel! Vi har til opgave at finde diameter og højde på en cylinderformet dåse på 330 ml for at finde det mindst mulige overfladeareal. Vi har en top og en bund, som er to cirkler, hvis areal er lig radius i anden gange pi. Vi har også et rør, hvis overfladeareal er udregnet ved at sige diameter gange pi, som er en cirkels omkreds, gange med højden. For at udregne overfladearealet, kan vi så udregne arealet på de her to cirkler, plus overfladearealet af røret ved at sige 2 gange r i anden gange pi, fordi vi har to cirkler, både en top og en bund, plus diameteren, som også skal skrives 2 gange r gange pi gange højden. I den her funktion, eller formel for vores overfladeareal, der har vi to ubekendte, og det er vi ikke særlig tilfredse med. Derfor, fordi vi kender vores rumfang, så skal vi i vores rumfang for dåsen, det kan vi sætte lig med 330 og derefter isolere højden. Rumfanget af dåsen, det er lig med r i anden gange pi gange h, lig med 330. Her vil vi så gerne have isoleret h, så vi siger 330, vi siger h er lig med, så flytter vi så de her to herhen, så vi siger 330 divideret med r i anden gange med pi. Nu har vi så fået vores h for sig, og vi har her vores overfladearealsformel, så vi sætter vores nye h ind, så vi kun har én ubekendt. Så hedder den 2 gange r i anden gange pi plus 2 gange r gange pi gange med 330 divideret med r i anden gange pi. Det vil vi gerne have skrevet lidt pænere, så vi reducerer den lige. Det her led, det ser egentlig meget godt ud i forvejen. Jeg skriver det her. 2 gange r i anden gange med pi. Det næste led, der ganger vi så 2 herind, og vi ganger også vores pi ind, sådan så det hedder plus 360. Så ganger vi vi ganger faktisk det hele ind i. Sådan så pi går ud med hinanden, og r det bliver bare til r i stedet for r i anden. Så hedder det 360 divideret med r. 660 divideret med r. Okay, med den her funktion, der beskriver vi altså overfladearealet af den her dåse. Vi vil gerne finde den r-værdi, så vi senere kan finde diameter og højde, der giver det mindste overfladeareal af den her dåse. Derfor differentierer vi funktionen. Det vil sige, at vi finder et mærke af r. Der bruger jeg to sætninger, som siger, at x i anden differentieret giver 2x, og jeg bruger sætningen, at p af x lige med f af x plus g af x differentieret er f mærke af x plus g mærke af x. Derfor så kan jeg så differentiere funktionen, og den kommer til at hedde 4 gange r gange pi minus 660 divideret med r i anden. Så sætter vi det her lige i 0. Man kunne godt forestille sig, at vi havde set funktionen som en graf, og så det havde ligesom fundet den mindste værdi på grafen. Men i stedet for så bruger vi vores differentialregning til ligesom at finde det. Så vi sætter det her udtryk, altså den differentierede funktion, det sætter vi lige i 0. Sådan så vi finder den tangent, der viser vores ekstreme.
Jeg starter med at isolere R, og det gør jeg ved at gange det hele igennem med R i anden. Så kommer det til at stå sådan her. R i anden gange første led med R i anden. Og ganger det næste led med R i anden, sådan så der bare står minus 660. Og på den anden side af lignetegnet, der står der 0 gange R i anden, det giver stadigvæk 0. Okay, så plusser jeg med 660 i det der led, sådan så der kommer til at stå R i anden gange 4 gange R gange pi er lige med 660. Okay, så kan jeg også reducere det lidt, sådan så at R i anden gang R, det giver R i tredje gange pi er lige med 660. Fordi nu er den faktisk forholdsvis let at isolere. Så dividerer vi 660 med 4 gange pi, sådan så der tilbage står R tredje lige med 660 divideret med 4 gange pi, hvilket giver 62 med 52 506. Og så er det egentlig bare at tage tredje rod af 52,506, og så har vi R. R. Og det giver så 3 7 4 5. Så er det sådan, at vores opgave lyder på, at vi skal finde den diameter, der giver det mindste overfladeareal. Og lige nu har vi fundet radius, så derfor så ganger vi bare det med 2. Lige med diameteren. Hvilket giver 7,4 8. Og så har vi fundet den ene del af vores opgavesbesvarelse, altså diameteren med 7,48. Og så er det så heldigt, at vi tidligere har beskrevet højden. Den var jo nemlig 330 divideret med R i anden gange pi. Så det er bare at sætte vores fundne R-værdi ind. Som er 3,75 i anden ganget med pi, hvilket sjovt nok også giver 7,48. Man kan altså konkludere, at den diameter og den højde for den her øldåse, der giver det mindste overfladeareal, det er altså begge to 7,48. Ja, tidligere nævnte Vilas, at x i anden differentieret giver 2x 0. For at bevise dette vil jeg bruge tretrinsreglen, som først lyder, at jeg skal opskrives i kantdeling, reducere og så opskrives i kantdeling igen
hvor jeg lader x gå mod x0. Så først opskriver jeg min sekanthandling. Fra lineær funktioner ved jeg, at for at finde hældningskoefficienten, skal jeg dividere delta y med delta x. Så skriver jeg min oplysning ind i dette. Det giver mig altså det. Jeg kan også skrive den her op, således da jeg ved, at fx er lig x i anden, og mit f-mærke x0 er lig 2x0. Så går jeg videre til andet trin, hvor jeg reducerer. Hvor jeg får det her, hvor jeg så kan se, at mit x går ud, og minus x0 også går ud med hinanden. Det giver mig så til sidst x plus x0, hvor jeg så igen skal opskrive sekanthældningen, hvor jeg lader x gå mod x0, som altså giver mig fx0 er lig x0 plus x0, som er lig 2x0, som er altså det vi skulle bevise. Jeg vil gerne bevise sætning 18, og inden jeg gør det, så vil jeg forklare, hvad definitionen af en differentiabel funktion er. Og det er, at en funktion f af x er differentiabel i x0, hvis sekanthældning f af x minus f af x0 divideret med x minus x0. Hvis det her går mod et bestemt tal, i det her tilfælde, det skal være vores differentialkvotient. Hvis det her går mod vores differentialkvotient, når x går mod x0, så er vores funktion differentiabel. Sætning 18, den siger, at hvis f af x, funktionen f af x og funktionen g af x er differentiable i x0, så vil de to funktioner lagt sammen, som vi kalder p af x, de to p af x differentieret vil så give den ene funktion differentieret plus den anden funktion differentieret. Jeg vil bruge tretrinsreglen til at bevise det her. Og tretrinsreglen den går ud på, at man først opskriver sekanthandling, så reducerer man sekanthandling, og så bestemmer man sekanthandling, hvor x går mod x0. Så jeg starter med at opskrive min sekanthandling, som hedder delta y divideret med delta x. Det vil så sige, at delta y, det er lig med f af x plus g af x minus f af x0 plus g af x0 divideret med x minus x0. Det her, det er altså min delta y, og det er min delta x, x minus x0. Godt. Det synes jeg ikke ser særlig godt ud, fordi jeg vil gerne have samlet mine f'er, og jeg vil gerne have samlet mine g'er. Så derfor så skriver jeg f af x minus f af x0 plus g af x minus g af x0. Og dividerer det igen med x minus x0. Nu kan jeg så se, at jeg har faktisk to led af en slags, som er plusset med hinanden. Derfor, jeg kan gøre sådan her, derfor så kan jeg dele min brøkstreg op, så den hedder f af x minus f af x0 divideret med x minus x0 plus g af x minus g af x0 divideret med x minus x0. Så kan
kan jeg faktisk se, at det her, det er min sekanthældning. Og det her, det er jo så bare også, det er også min sekanthældning, bare med G i stedet for FAF. Derfor, nu har jeg bevist, at det her er sandt, fordi de her to sekanthældninger går mod F mærke af x, når x går mod x0.